Ejendommen Pilestræde 40C er beliggende i gåafstand til alt, hvad dit hjerte begærer i Indre By i København. Pilestræde 40C er en ældre erhvervsejendom, hvor Barfod Group har ombygget flere erhvervslokaler til lækre, luksuriøse lejelejligheder. Indgangen til denne skønne og lyse 181 kvadratmeter bolig sker via lille entré, hvor der er faste skabe og flot gæstetoilet med sanitet og interiør fra Du & Hvidt, Philip Stark-serien. Fra entréen er der adgang til et stort køkkenalrum, hvor der er yderst lækkert køkken fra Multiform med alle hårde hvidevarer, herunder opvaskemaskine, dampovn med mere. Alle hvidevarer er af mærket Siemens. Via flotte franske døre er der adgang til meget stor og lys stue, som kan indrettes som 2 stuer eller som stue og arbejdsplads. I stuen er der flot kokoonpejs. Lejligheden indeholder også et virkelig lækkert badeværelse med stor bruseniche, væghængt sensortoilet, gulvvarme, egen vaskemaskine og tørretumbler. Igen er sanitet og interiør fra Du & Hvidt, mens bruser med mere er fra Grue. Der er et godt stort soveværelse med faste skabe, og overalt i lejligheden er der desuden plankegulve. Der er videodørtelefon og depotrum i kælderen, ligesom der er indlagt fiber i ejendommen. Vil du vide mere om dette eksklusive lejemål eller øvrige lejemål i ejendommen, er du velkommen til at kontakte Barfod Group på telefon 70 20 15 45.